Halløj, og velkommen til den her vlog. Det her, det er simpelthen en vlog fra, vi er i Spanien nu. Og vi skal bare gå og vlog og hygge. Vi har jo det her dejlige, lækre hus. Er vi klar til det, far? Jeg er helt op at køre. Og far er lidt træt i dag. Men i dag, der skal vi simpelthen ud på et marked, der ligger hernede i Spanien. Og så skal vi købe nogle ting, se på gamle ting, hygge, opleve, hvordan spanskerne er. Yes. Yeah. Jamen, jeg gider ikke rose så højt som dig. Det, jamen, det ligger inde ved Fondione. Og far, du skal have en ny t-shirt hver gang vi kommer i et nyt land. Far, ellers kan man ikke høre det, far. Ja, og i dag er vi så her. Det er skide godt. Det kører. Yes. Yes. Og det kører. Der er rigtig meget gang i os. Der er mange mennesker. Kom. Yeah. Yeah. Så er vi kommet til Spanien, mand, og hold kæft, der er gang i. Ved du, hvad vi skal have spist for, mor? Ja, nu. Ja, ikke. Noget lækkert. Vi har glædet os til at få noget spansk nationalret. Hvad hedder det? Tapas? Ja, det vil jeg faktisk gerne have nu. Noget tapas. Og noget forskelligt. Chili con carne. Hej. Hun var sød, hende der var, far. Hov. Ja. Lad være sgu. Er det fint nok? Hvorfor? Vi kommer ikke op på filmen, det er alt. Vi har lige fået den her i midten, så vi går og prikker folk. Hvad laver du, Bær? Og nu skal vi ned og møde nogle gode venner. Hvad er det, de hedder, far? De hedder... Vi skal ned og møde en, der hedder Sværta. Ja, ja, Sværta. Prøv lige at lære at sige det. Sværta. Hvordan er det? Sværta. Sværta. Vi skal ned til Sværta, vel? Jo! Sværta? Ja. Nej. Jo, vi skal. Kom nu. Ja, ja. Han kan godt være lidt crazy, ham der Sværta der. Skal vi? Ja, vi skal ned til ham. Det griner han. Yes! Hula, hula! Det er politiet, der tager der. Blev du bange for ham? Nej. Synes du ikke, han var skræmmende? Jo. Han var farlig. Jamen, det er sgu da her, der er gang i en mørk far. Hov, oh, hej. Så er der papegøjer. Yes. Der er så gang ind her, så er der musik og glade mennesker, mand. Det er fedt, så er der Spanien. Det får der mange. Men du må ikke stå og vinke. Hej. Hej, hej. Hej, hej. Er du fra Danmark? Ja. Okay. Hej. Ha' en god dag. Vi har faktisk helt glemt at sige det, men de to mennesker, som der er der, som I ikke kender, det er min farmor og farfar. De er simpelthen hernede på besøg. Er det ikke dejligt, Bær? Det er super. Det er sgu dejligt, vi lige får besøg af dem. Vi kommer ind på mange. Jo, lad os komme med mig. Så er der bare undertøj. Så er der undertøj. Der er undertøj. Albert, hvad fanden er det her? Det er sport. Så er der alverdens slik herinde. Hvor kæft, der er meget slik. Hola. Hvad siger du der godt? Er det der godt? Chokolade. Chokolade. Can I get one of these? Yeah, one. Try one. Han har lige sagt, vi må prøve en. Er den her fandme god? Very good. Very good. Problemet er, at vi aner ikke, om han har proppet alt muligt gift i det der. Så pas lige på. Kom. Ja, ja. Okay. Så er det, what is your name? Franz. Franz. Franz! Det er Franz, der slik det her. Franz! Juhu! Kan jeg få det godt, Franz? Tak for det. Ja, ja. Og Franz, pas på. Det var Franz, Bær. Om vi skulle have slik. Problemet er, Bær, altså vi aner ikke, hvad ham der Franz har proppet i det der. Hvad siger du? Hvad vil du? Senora, hvad skal vi derinde? Hvad du så siger til os? Nå, der vil vi ikke det. Han siger, vi skal smutte. Skal vi smutte? Vi har kun det. Okay, ja. Ja, jeg ved sgu ikke, hvad ham der vil, men altså, der var godt knald i ham. Ja. Så er der babytøj herinde, og masser af gang i den med mennesker. Så er det babytøj. You baby er the bigger, der ikke er tøj. Jamen altså, det er ikke fordi, jeg er en baby. Good price. It's to Denmark. Hey, yeah. It's my family. Ah, det er jo family. Kan sige, hey family. Hey. Han tror det til family, men det er bare til jer fans derude. Yes. Så er det inde i babytøj. Men ikke svart, du ikke. Det er Spanien. Ja, han siger, at det er lavet i Spanien, og det er no tie. Er det rigtigt? Ja. Ja, tak for det. Han er sjov, ham her. Det er løbehjulsmanden. Hold kæft, han er sjov. Ja. Er det rigtigt? Han er så sjov, ham her. Det griner han. Det er så det fede ved sådan nogle markeder her. Det er alle folk, der er gang i den, og der er masser af fjong-fjong. Se, nu er der altså baby igen. Hold kæft, de er flotte, de her. Så er han der igen, vores kammerat. Hej. Han er så fresh, ham, vores kammerat der. Jo, for venga. Can you say hello to my family? Hello, what are you? Coupe du? Fandango flamenquín. Jeg aner ikke, hvad han siger, men han elsker mig, mand. Yes. Este está todo chiflado de la cabeza, hermano.
Det er den spanske banankonge derovre. De er så gode, de der frugter, de er. I er også fra Danmark? Ja, ja. Hej. Hej. Det er nogen, der også er fra Danmark. Hvor er I fra? Fuenterola. Fuenterola? Ja, men det er godt, mand. Det er godt, hva'? Lækker grøntsager. Så jeg ved ikke, hvad han laver, men nu er vores kammerat der igen. Haha! Så er du der igen, mand. Han går og spiller musik. Det er fandme godt, det der. Det er noget godt musik. Can we shift hats? Så er der bælter der. Er de gode? Hvad? Er det okay? Hvad lærer han? Er det okay? Han kender mig! Ja, ja, det er Marcione! Okay, kom nu, kom nu her og vær! På videoen! Kom nu, vær! Kom! Kom, vær! Ja, sådan! Ja, sådan! Pas på! Pas på, vær! Hov! Ja! What is your name? Sergio! Sergio! Yes! Åh, du skal sgu ikke! Hvad skal du sgu passe på mig, mand? Hold kæft, han var sgu lidt skør, ham der, han slog ud efter Bertram! Slog du dig, vær? Ramte han der, vær? Ja, jamen, sådan er det. De er sgu skøre herovre, men han var sjov. Så er vi tilbage. Ej, ja, det er det, jeg har hjemmefra. Så kan man stille den her, og så filmer den. Så står den der. Så står man, og så tager man sådan en selfie her. Det er fandme smart. Sådan en vil jeg sgu have. Vil du have sådan en? Ja, ja. Så er det nye. Der er nogen, de kan sådan... Hvis du trykker på en knap, så bliver ansigtet sådan. Så bliver det tyndere? Ja. Det har jeg ikke. Ja, altså hvis du tager et billede af statsministeren. Hvad er det der? Men nu sidder vi i hvert fald lige og får en lille en her og hygger. Og Sverre og de andre, de ankommer. Det er dagens Danmark, der mønter. Hvor tager man på mig? Det er fedt, det der helvede til. Men vi har lige byttet hat. Den klæder dig sgu da godt, den der. Det gør den. Prøv at i 5 år, jeg gik med stråhat hele året rundt. Skål. Så nu skal vi have kastanjer. Dyrene elsker kastanjer. Dyrene elsker kastanjer. De kan lukke dem. Og skyder dem? Du kræfter dem ikke hjortene? Skyder 20 om året. Skyder du 20 om året? Hold. Farfar, vi tager lige et billede af jer to. Kan I rykke lidt sammen? Jamen helst ikke programmeres med gamle mænd. Det er min guide. Han er fin nok. Vi er bøsser. Vi er lige blevet. Nej. Hej Jimmy. Hvorfor? Kender I ham, farfar? Ja, ja. Hvor er jo kommet fra? Er det jeres kammerat? Ja. Det er Jimmy. Vi får et billede sammen. Der. Ja, ja, det er godt det der. Hej. Pizza. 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 Ja, ja, ja. Perfekt. Tag en, far. Var det godt det der, svarte? Ja, ja. Det var fandme godt, du. Ja, ja, og kællingerne. Og hvad? Kællingerne. Kællingerne? Ja. De var... Små, sure, det er kællinger. Du, det tager vi lige slapper med. Hvad siger du? Det er fandme med kuft, du. Hun har en røv som en ladebord. Det har en røv som en ladebord. Hun har en røv som en ladebord. Hov, skal du lukke til den? Havde den en god røv? Ja. Hvad siger du? Ja, så kom der en killing ridende på en hest. Okay. Og så stod vi to på siden af det, og så var der en god fisse, der sad på Nej. Han er lidt skør, ham svarte vi her, hva' farfar? Ja, ja. Er han skør? Der er mange, der skal være her. Ja, ja. Og nu skal vi ned, hvad er det, vi skal ned og spise på? En mave. La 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 la. Det er 50 år siden. 50 år siden, du. Ikke mig. De er i gang med at købe lighter og det hele. Og farmor, hun holder sig godt, er det ikke rigtigt, farmor? Hun ser stadig godt ud. Det gør du sgu, farmor. Jamen, det gør du da. Det er min farmor, hun ser godt ud. Energien, der styrer verden. I gamle dage, der kom vi så meget rundt. Så er det her, vi skal spise. Men plejer vi sidde der. Men nu, du kan se, der koster det 1 euro for tabas. Men skal vi ikke bytte hatsen, så du ikke får så meget sol? Ja. Nu snakker han med damerne. Det er rigtig godt. Vi er her på caféen, og det er rigtig godt. Hvordan kan du allerede gå ud af vejen? Gracias, migas! Yes! Hvad siger du, far? Ja. Ja! Vi kører den. Sig noget, farfar. Ja, vi sidder her på Enæve, og vi har hygget os. Vi har Sværd og Marianne med her. Yes. Og det kører bare. Kører bare. Papa! Hey! Ja, det er far. Papa! Hey, og det er Marianne, der sidder så sød ud her. Party! Papa! Det er mig, farfar, mand. Klokken er 2:30. Vi skal snart hjem og have morfar. Det var for mig. Det er dig, farfar. Skål. Crazy. La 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 la. My darling.
Nu, hvem danser bedst? Spækker! Spækker! Var det god mad, svarer det? Ja, det var meget godt. Rigtig lækker fest. Og vi håber, at din mand han opfører sig ordentligt. Hov, hov, hov. Du skal sgu ikke stjæle min farmor. Kærligheden har ingen grænser. Så er jeg ny farfar her. Ja, jeg vil sgu gerne have dig, Poul Erik, som farfar. Er det rigtigt? Hvem er de bedste kvinder? Det er dem, der siger. Oh, I love you. Er det irriterende hunden? Ja, hvorfor pisser de op af det hele? Så er nogle forbandede møgdyr. I fonde chirola. Ja, de skal bruges. Er du prøvet dem bare til bobler? Ej, det må I da ikke. Det må I ikke derude. I skal lade være med at spise hunden. Det skal I lade være med. Man må ikke spise hunden. Hvad er det, de gør? Det gør man kun i Kina. Hvem er god nok? Han er god nok, ham sværter. Han er sjov, og han er god. Vi har sgu da haft det godt her i Spanien indtil videre, har vi ikke, far? Jo, vi har. Ved du hvad, det har været altiderste. Hvor lækkert, fra 1 til 10? Ah, 9 så. Så er du nede ved vandet. Nu er vi lige sat os, og vi skal have en is hos. Hvem er det, farfar? Ja, det er hos George. Det er hos George. George. Thank you, George. Skål for George. Skål for George. White wine. White wine. Den smager dejligt. Hvad smager den af? Dejligt. Den smager dejligt. Så er der en lille en, hvad svarer det? Smager det godt? Er den god? Vi har haft en lækker dag, og vi har lige fået en masse og hygget af rigtig farmor. Ja. Har vi haft det godt? Ja. Vi har sgu haft det godt, og det har været dejligt at få farmor og farfar på besøg. Og nu skal vi hjem i poolen og hygge lidt og slappe lidt af. Ja.